så vender vi tilbage ud fra politiaktionen her, og jeg kan nu fortælle, at politiet er stadig massivt til stede med flere køretøjer. Lige nu der er der politifolk alle steder, og vi følger sagen tæt. De arbejder herude. Tak for det. Ja, så står vi herude igen, og vi har simpelthen fundet den person her, der ligger og skriger efter vejret. Politiet, de er selvfølgelig ikke til stede ved personen, da de har andre ting at give sig til. Dette er blot et eksempel på, hvordan politiet aldrig er her, når borgerne har brug for det igen. Ja, jeg ved ikke, hvad der er galt med manden, men det er ikke mit arbejde. Vi vender tilbage senere med mere. Og det, der sker nu, det er, at betjentene simpelthen har fået indsigt på, at der ligger en død mand, som de har overset. Du flytter dig fra vejen, eller så går vi ånd, ja. Gå ind på fortovet. Gå ind på fortovet. Du må sætte noget tape op. Jeg har kraftedet med presset til Gert. Nu anholder de Gert. Nu anholder de. Nu skal I ses her. Gert, han er stadig tilbageholdt. Han står her med politiet og bliver misbrugt. Ligesom de har misbrugt mig. Gert, han bliver sat ind i en celle i 24 timer uden grund overhovedet. Der er presseetik. Og den følger vi. Og nu står de og anholder Gert. Jeg ser ikke hvorfor. Og nu står de og peger på mig. Jeg burde nok løbe. Det der var Liam Jones, Whistle News. Klokken 23:40. Ja, så står vi herude igen. Og det der skete, der vi har simpelthen været anholdt. Og det er dybt uroligende, hvordan politiet i Danmark de arbejder nu til dags. Jeg er dybt skuffet, og jeg kan ikke helt forstå, hvad der foregår. Vi blev anholdt for at få styr på politiets arbejde, hvilket jeg ikke kan se, men vi er tilbage, og politiet arbejder stadig på stedet. Det er stadig... Vi ved stadig ikke, hvad der foregår, men vi skal nok finde ud af det. Det må blive opdateringen herfra, vi vender straks tilbage med nye informationer til jer. Ja, og velkommen til, så står vi herude ved... Der er simpelthen massive flammer i kirken. Der er ikke flammer i kirken. Og den er god, og der brænder, og det hele det forventes at brænde ned, fortæller brandfolkene her bag mig. De forventer, at kirken den er nedbrændt. De siger blandt andet, at de forventer at lave en kontrolleret nedbrænding, og de lader simpelthen det hele brænde ned. Det der sker nu, det er, at brandfolkene, som sagt, de står her bag ved mig, og de regner bare med, at det er bare sådan, det er. Så lige nu så står vi og kigger på, at kirken simpelthen brænder op i flammer. Det er stort. Det er stort, det her. Vi vender tilbage med en senere opdatering. Så hej og velkommen til. Vi tager lige en lille udsendelse her i dag. Det, der sker, det er, at vi står her foran brandstationen, og jeg har simpelthen lukket en brandmand med ud for et interview. Skal vi lige starte med dit navn en gang? Hvad hedder du? Jeg hedder Johnny Thomsen. Goddag, Johnny. Du, jeg har lavet et opslag tidligere om, at en kirke er brændt ned til grunden, og hvad har du at sige til, at I vælger at trække det kort, og så imellem bare brænde lortet ned? Sidste kirkebrand, vi var ude ved, der var jeg der selv, og der havde vi ingen brand og noget at sprede sig. Som I nok kan se, så sker der det, at brandmanden ikke har lyst til at udtale sig om det, og det kan jeg også godt forstå, i og med, at det er lidt en træls situation, at de har valgt at brænde hele kirken ned. Vi har selv været der, og vi har selv sat beskrivelser på det derude. Jeg er simpelthen i chok, og det er resten af landet nok også over den indsats, brandvæsenet de har valgt at yde derude. Det er dybt skuffende. Det er dybt skuffende. Har du ellers noget at knytte til sagen for at forsvare dig selv og dine kollegaer? Ja, hvad foregår der her? Brandmanden her, han tager simpelthen fuldstændig afstand til de scener, der har valgt at udspille sig her i dag. Han tager simpelthen afstand til det. Vi vender tilbage med nogle flere nyheder. God dag. God dag og velkommen til lidt nu et indslag. Lige nu så står vi nede på Gross Street. Gross Street hernede i slummerkvarteret hernede. Det er der umiddelbart. Jeg har lige landet på stedet, og jeg kunne umiddelbart konstatere, at politiet har skudt en uskyldig mand hernede. Vi prøver lige at finde nogle informationer hernede, men umiddelbart så ser det sådan ud. Lige nu så er politiet simpelthen massivt til stede, som man kan se her bag mig. Der er det hele, hundepatruljer og en,
en indsatsleder, og der holder umiddelbart nogle motorcykler. Vi skal lige finde ud af, hvad der sker, og finde ud af, hvem det er, de har skudt. Så vi vender lige tilbage om et øjeblik. Ja, så står vi herude igen, og jeg er lige blevet overfaldet af en indvandrer. Han kom simpelthen løbende mod mig og råbte og skreg af mig. Og jeg er simpelthen blevet overfaldet. De vil ikke have os, de hvide hernede i blokken. De vil ikke have os hernede. De ved godt, hvordan deres slummerkvarter det står til, og alt det snas, de slæber med ind her. Jeg er stadig lidt i chok over den behandling, jeg har valgt at få af politiet hernede. De er simpelthen usmagelige hernede, som altid. Så lige nu skal vi lige samle nogle informationer på, hvad det er, der foregår. Jeg er dybt, dybt rystet over arbejdet, der er blevet lavet hernede. Tak for i dag. Ja, film det her, fordi det her, det er galt. Ved du hvad? Jeg er simpelthen blevet behandlet som lort. Vi derfor bare herfra, ikke? Jo. Ja, bare her. Prøv at se ham indsatslederen der. Jeg skal se pressekort. Ja, det skal du få. Ikke dig. Det skal du få. Ikke dig. Værsgo. Gert, ikke dig. Jeg skal se for dig den anden. Jeg har 2 sekunder, jeg skal lige filme dig. Du er jo afstand fra hinanden. Sagt, du kommer med her nu. For helvede, mand. Du ved, hvad du har gjort. Du kommer med mig. Med. Du kommer med mig. Du kommer med mig. Hvad fanden har jeg gjort? Hvad fanden har jeg gjort? Nej, jeg har fandme ikke. Jo, det der. Og nu bliver Gert anholdt. Nu bliver du